Badminton Fitness består af tre dele. Det består af en konditionstræning. Så består det af småspillerkampe, som er den meget badmintonmæssige del, hvor vi laver badminton på mange forskellige måder. Og så består det af styrketræning, hvor vi træner hele kroppen med otte forskellige typer øvelser. Og sidst så har vi som inspiration har vi nogle forslag til, hvordan man kan lave sin badminton fitness træning og nogle forslag til opvarmningsaktiviteter.